Som sagt, så er den lige udkommet. En ko på indlandsisen. Royale kopier. Min anden digtsamling. Men den første på det poetiske bureaus forlag. Og vi havde, eller jeg havde reception her i fredags. Og det gik rigtig godt. Over al forventning. Hvis verden har hjørner, og cirklen har et kvadratur, må sproget også kunne give mig vinger. Kurator. Uden kunst ville vi kun have krig. Selv kærlighed er syntetisk. Uden evnen til abstraktion ville vi blot være mennesker. Huler uden magisk indhold. Portrætter af jagede dyr. Uden muserne ville vi kun have kulde. Kampen for at overleve. Uden museerne ville vi straks have kaos. Sværme af selvgjorte kuratorer, der fumler med den fine fingermaling. Uden kunstnere ville vi kun have kommandanter, hjerteløse elskere af konspirationer. Græsinkebal. Græsset er altid grønnere på den anden side af graven, hvor gartneren giver sig ud for at være geolog, og gamle knogler sidrer som levende lys. Græsset er altid grønnere på den anden side af håbet, hvor de døde rejser sig som spirer til en jungle, der forstår at holde på en hemmelighed. Daglejer i livet. Jeg er en mand, der får tingene gjort. Vander mine plastikblomster dagligt. Nyder en kvidren fra den mekaniske undulat bag lænestolens brede skygge. Sådan set ikke et ringe liv. I en vandskadet verden, hvor sømand bliver søsyge, og rumrejser fordrer en stabil jord som afsæt for drengestreger i en helt anden galakse. Jeg er en mand, der finder trøst i talemåders optimisme. At skrive er at sejle, navigere mellem sprogets poler. Vand har altid været udviklingsbrændstof. Fra stenaldermandens bål til en solopgang i jakkesæt, til maveproblemer i metroens myldretid, konvulsioner og ikke et ord om politik. Jeg er en mand, der får tingene gjort, tyser på min indre kvinde dagligt, overfalder sagesløse verbalt henne i klubben. Ingen skal kalde mig midterorienteret. Sådan set ikke et ringe liv. Høstballade. Digte er frugterne af dine erfaringers blomster, af dine vandreture ned ad øjets glatte gule lag, med et syn, der altid hopper og danser, som altid er flere skridt foran forstanden. Digte er prisen for dine hænders famlen, med gloser og poser, der ikke er til at få op, med et indhold, som fordamper, når du forsøger at pakke det ud. Digte er frugterne af dine ormstukne oplevelser, den lange, trange vej til et høstbal på månen. Babyblaseret. Den livlige fantasi hænger i tårne. Den sprukne atmosfære ender som kondens. Den stadig erobring af tabte kontinenter kaster glans over filologers støvstumme spektakel. Vi er alle efterkommere af den samme mangel på kongruens. De samme huller i lille sorte sambo. Børnelitteraturens uhygge er mor til al vores uvæsen. Selv geniet at starte ud med en pixibog i hænderne. De er dunkle, mindeværdige bogstavrim af et slunkent, ufravendt yver. Viljen til afmagt. Magt er ikke en drøm, men et mareridt. Det er et skakspil befolket af kimære og komik. Med tragiske bønder, der offres uden omsvøb, eller forvandles til dronninger på eventyrlig vis. Konger, der vender sig mod egne ambitioner. Elfenbenstårne, som kommer galt afsted og styrter sig i grus på grund af en fastlåst stilling. Løbere, der hopper og springer på proteser, på ben, som er gået til i en kærlig koldbrand. Magt er ikke en drøm, men en endeløs krig. Det er et skyggespil opført af de levende gespenster. Et dødsmaskebal til ære for livet i en virkelighed præget af uvirkelige relationer. Det er en duel imellem elskende, imellem bedste venner, hvor den ene sekundant er den andens dublerant, hvor en sejr smager lidt i retning af et nederlag, ligner til forveksling en blodig remis. Pingo. En chimpanse kan ikke danse. En blæksprutte er ikke en god sekretær. En fredstue er ikke nogen rotte. En fremmed er ikke en fandens kæl. En vildkat er ikke en kvinde.
En hund er ikke et svin. Et får er ikke en ulv. En bjørn er ikke noget kæledyr. En sommerfugl er ikke et digt. En frømand er ikke en kronprins, før han får et kys af en tasmansk djævel. Kærlighedens imperativer. Der findes mænd, som vil gøre alt for deres kvinder. Der findes kvinder, som kræver alt af deres mænd. Intet mindre kan gøre det, skal lejen udvikle sig til noget mere seriøst. Der findes mænd, som vil gøre intet for alle kvinder. Der findes kvinder, som vil gøre alt for at undgå deres mænd. Den, der skriver. Den gode forfatter skriver om de små forskelle. Den mindre gode skriver om det samme. Den store forfatter skriver incognito. Den elendige forfatter skriver om sig selv. Romantikeren skriver om alle de store tænkere. Bioingeniøren skriver om Lord Byron. Den succesrige forfatter skriver om sig selv, af sig selv, til sig selv. Hun skriver fra sig selv, hvis hun er fra den, når hun skriver. Den mislykkede forfatter skriver ikke mere. Nu er han gift, har børn og er nærmest lykkelig. Den ægte forfatter skriver, når stilheden banker på. Geniet skriver kun, når det er ensomt. Bondage. Fenrisulven, den er lænket til solen. Skummeren er lænket til sin læst. Stormogulen, han er fanget i sit harem. Sømanden er suret fast som borgsbryd. Edderkoppen, den er spundet i sit spind. Virtuosen, hun er viklet ind i strengelejen. Labyrinten går vild i sine løngangsfalbelader. Forbryderen er forført af livet i fængsel. Kærlighedens krop er lænket til sorgen. Krigen er kun en romantisk komedie. Kanonen, den er lænket til kuglerne. Moren er forbundet med barnet ved sin barm. Faren er svinebundet med sin egen søns tarm. Verden, den er troldbundet af realiteter. Beuys, efter den tyske kunstner Josef Beuys. Når kærligheden udånder med et Mona Lisa-smil på læben, står tiden stille for en evighed af fortravlede borgerdyr. Hjertesorg bliver kunst og forsvinder i mængden. Kunst bliver død og et blik ind i det ubekendte. Folk bliver kunst, og en kunstner bliver folkelig. Alting er det samme. Alting forsvinder. Flyver på solstråler til enden af ensomheden, når sjælen opløses til atomer i døden og forenes med umulige multiplikationer. Ode til anstrengelse. Det er dog ganske anstrengende at skulle genopfinde hjulet, hver gang man sætter sig til tasterne. Det er derimod en lise helt uden sammenligning, når det så endelig begynder at køre derudad, og man mærker vinden i håret, mærker hvad frihed vil sige. Sproget har alle dage ageret frihedskæmper og sabotører i de rette linjers opbyggelige tyranni. Det har været på flugt, og det har krydset sit spor. Det har holdt sit ord, og det har stukket stupiditeten. Sproget er kongen, der støber kirkeklokker om til kanoner. Sproget er kejseren og de nye klæder og skrædderen og folket. Sproget er eventyret i os alle, der ender i en skyttegrav. Det er ikke så meget os, der udvikler sproget, som det er det, der udvikler os. Det var ikke så meget bomberne og blodige likvideringer, der var med til at befri Danmark fra nazisternes maniske kraniekollektioner i eugenikkens navn. Det var mere alle de krypterede ord og de farverige koder, indtrængende og viskende viderebragt i krogene i fugtige klubber på hemmelige adresser, på usynlige tråde over Nordsøen og Atlanten, eller med kurende ekstrapost for opæggede turtelduer. Det er sproget, der giver os friheden til at vælge den slagne vej, samt muligheden for at vende om. Det er sproget, der skriver historien. Så der er et her, der hedder Leopardis latter. Er guderne genopstået? Er verden vågnet op? Er døden den eneste vej til et værdigt liv? Kan tankerne virkelig udtænkes? Kan viserne slå? Er månen overhovedet i familie med jorden? Vil solen grine, når stjernerne græder? Vil Atlas være bæredygtig? Så er det der to til at slutte på, måske? Har et her, som er måske det eneste sådan rigtig erotiske kærlighedsdigt i samlingen. Det hedder Samlesæt. Limen er endnu ikke tør, før vi skilles. Latteren er langsomt ved at stille af. Armslængdeprincippet bliver håndhævet, kejtet,
af mig, der rækker ud efter dine reaktioner, efter dele af det hele, der var lige før. Nu er alting op til den enkelte. Nu er det op til dig og mig. Kødets faste pris er vores hjerteblod. Og lad mig læse et sidste op her. En profeti. Når indlandsisen engang er smeltet, og Danmark ligger under vand, der ringer vi efter Holger Danske Flytteforretning AS. Tak for det. Bo siger, at det ikke er kunst, når man får det på en mail. Så jeg vil starte med at læse en mail op. Eller rettere sagt en sms. Det var måske en sms, er måske okay. Så jeg vil læse den her op. Jeg har samarbejdet med en, der hedder Grete Fyrstenberg. Og hun sendte mig noget, så lovede jeg at læse det op. Hvor fanden er det hende? Det er en Christine. Det var en anden en. Hun lige prøve at se en gang. Hold nu kæft, jeg skal lige finde den for helvede. Jo, det kom så her. Jo, grad. Hvad hedder det? Her kommer teksten. Hun har så skrevet: Kolibri svirrer konstant, sur, sød nektar, la dolce vita ønsker vi. Fy fy, siger den indre dommer. Dog er det sandt, alle har brug for kærlighed. Sød nektar driver ned på brystet, nærer mit hjerte. Kokosnøden flækker jeg, lad dig drikke af en fælles skål, underforstået, jeg deler kærlighed med dig. Og så har jeg lige lavet den om, fordi hun sagde, at det måtte jeg godt gøre, hvis jeg ville. Så det gjorde jeg lige før, for jeg skulle lige få den. Så jeg lavede den lidt om. Og det kommer her. Hvor fanden er det henne? Der var den. Så skrev hun blom her. Og hvis vi nu siger, at det er hende, der står til venstre, og så mig, der står til højre, så siger hun: Kolibrien svirrer konstant, jeg følger den. Sur sød nektar, det er derfor jeg er her. La dolce vita ønsker vi. Hey, hey, det er lige her. Fy, fy, siger den indre dommer. Fyr, fyr ham, siger jeg. Det er, dog er det sandt, alle har brug for kærlighed. Ja, ja, også uden for lægeromanen. Sød nektar driver ned på brystet. Ja, jeg kan godt se det. Må jeg? Kokosnøden flækker jeg. Lad dig drikke af en fælles skål, underforstået. Kærligheden deler jeg med dig. Tak for det hele. Der kommer lige en til. Det er nemt nok. Det er nemt nok. Så tager vi lige en anden her. Og jeg mødte en, der hedder Marie-Louise. Sikke en masse, Louise. Du har så brugt dine 2 minutter. Ej, det er meget hurtigt. Det er meget 2 minutter. Jeg brugte 3 før. Men det er i hvert fald, hun gav mig pelsdyr, identitet, onomatopoeia, humus og længsel, onomatopoeia, det lydord. Så skrev jeg det her til hende. Jeg læste også op på bureauet. Hun var min drømmekvinde, gennemført uartikuleret, og jeg satte mig for at møde hendes udgivelser på lige fod. Jeg, et nuanceret tænkende menneske af homo sapiens, arten homo sapiens, må det skulle stå, søgte om bag det righoldige sæt af lyde, der kom fra hende, ville møde mennesket bag kvinden under tøjet. Jeg sagde hendes navn, onomatopoeia. Passende, for onomatopoeia betegner lydord, altså en udtryksform, hvor enkle lyde og sprogets regler for opbygning af ord og sætninger går sammen i en højere, eller skulle man sige, lavere enhed. Det foregik på flere sprog, for fænomenet var universelt. I dag gik det sådan her. Gluk, oink, øf, miau, raw, sip, kuk, kuk, kyl, ky og bang. Altså forstået på den her måde. Gluk, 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 gluk. Oink, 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 oink. Øf, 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 zip. Kuk, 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 kuk. Ej, der var ikke mig en menneskelig identitet tilbage, når ånden sprang ud af flasken, når svinet længselsfuldt gik efter det lille pelsdyr, og det stolte fjerkræ hovedløst galede sin triumf ud til en verden, der startede forfra helt på hovedet. For nu var hun ikke mere drømmekvinden under Matuaya, hun var en virkelig oxytocina. Ja, nogen af jer ved, hvad oxytocin er, det er sådan et hormon,
som når kvinden er i barset, hjælper du på fødslen, hjælper mælken at løbe til, og det får kvinden til at snakke af helvede til efter samleje. Hun var ikke mere drømmekvinde, end hun var til på ejer. Hun var en virkelig oxytociner, og hun snakkede mig fra helt væk tilbage til fornemmelsen af, at hun var et nuanceret tænkende menneske, gennemført, og men for mig lige øjeblikket uoverskueligt, artikuleret. For jeg var på vej fra fitta til pita, fra hundmus til humus, som en veritabel retardus sexus. Jeg anbefaler mig. Det var det hele. Jeg tror, at der stadig er kærlighed til. Jeg tror stadigvæk, at der findes en eneste ene, på trods af, at alle de eneste ene, mit liv har budt på, nu er venner og mangler og kajtede stillheder. Jeg tror, at den eneste ene sandsynligvis sidder og læser det her, og bliver helt let i maven, og møder mig, før jeg vil af det, og bliver til den eneste ene en tid, før hun, ligesom de andre, bliver sur over alt det, jeg ikke har gjort, og alt det, som hun troede, jeg var, som jeg nægter at blive, fordi jeg har travlt med at blive den mand, der er mig, for den eneste ene, der pludselig bliver fortid og gør det nødvendigt at tælle alt forfra. Og jeg tror, at naturen er ligeglad med, at jeg tror, at der findes en anden, en kvinde, hvis sjæl jeg har omfavnet før og vil kysse igen, når den næve, der holder på pinden, er blevet til muljord. Jeg tror, at jeg muligvis selv er den eneste ene, og derfor guddommelig, men ensom, fordi jeg kan favne det hele og aldrig vil miste mig selv. Og jeg tror, at den eneste ene er den, der er til for at flænse mit hjerte i stykker igen og igen gennem tusinder af liv, så det aldrig vil røgne, men banke på trods. Og jeg tror, at den eneste ene er mange, men altid den samme, fordi der er kærlighed til. Og når den er forbi, kan man tro lige så tosset man vil. Har man blødt, er den eneste ene et faktum, og det, der er splittet og spaltet og smuldret, er dømt til at mødes igen. Thanks. Revolver Tango. Grib din pistol, lad os danse en tango og holde den kugle, vi går på i sving. Skyd, skatter, skyd på det hele og ram, hvis du kan, for de huller, der oplyser natten. Lad, baby, lad, put en kugle i trumlen og drej. Lad os se, om du virkelig kan kysse. Og den sidste, det er sådan et rework af et digt, jeg skrev tilbage i 94, faktisk, for det ikke skal være løgn. Som ikke var ret godt, men muligvis er blevet det nu, der hedder Spioner i Masterne. Ja. Der er spioner i Masterne, stålkolde væsner med munde som tunnler, der udregner næringsværdien i alle de kys, vi forærer hinanden, på skrættende linjer fra Bangkok til Tilst, fra Snaptun til Milano, og suger dem i sig som hungrende børn, så de hjerter, vi stadigvæk har, imploderer på hvert sit forfaldende hotel, mellem tømte pistoler og rådnende hvidløg og læsede bibler. Tak. Igen og igen griber jeg mig selv i at hænge fast i den vante kontekst. Kolde afvaskninger. Nøgenheden er en finte i selvets struktur. Aldrig har jeg hængt så meget i laser. Jeg graver en fordybning til min ondskab, og for at sikre mig sætter jeg 2-3 forståelige udsagn op på tapetet. Det fortløbende er en illusion, men alligevel hænger vi altid bagefter, svedende i mekanikken. Jeg får mange fine henvendelser, men aner ikke, hvad de betyder. Folk gemmer alt det livsvigtige til en sang, når spillet er slut. To. I dag havde markerne inviteret mig til et åbent foredrag. Landmålerens papirer blafrede i vinden. Tidligere sansninger fra et forkontor i provinsen, hvor myg og annullerede budgetter drev mandskabet til vanvid. I 4 dage har jeg undret mig over, hvorfor de graver den gamle bil ned i min mose. Der må der være en anden måde at udregne den livscyklus på. Man kunne for eksempel udmåle afstanden mellem de vindstille mønstre, insekterne laver, inden de går til ro, eller hænge ud med de embedsmænd, der bruger hele arbejdsdage på at smide sten i vandet. Om dagen kommer folk og stiller gamle vaskemaskiner op i min baghave, ting jeg tidligere har købt og kasseret. Om natten fortæller de mig viskende, hvorfor. Den sidste sætning får jeg aldrig med.
I stedet vågner jeg med et sæt og kaster endnu en gang op ud over reglingen på min balkon. Til sidst koger jeg ind til en lyserødt summende døs. Jeg vågner altid ved lyden af makulatoren, der stødt hakkende spiser mine udaterede regneark. Jeg har længe vidst, at det er spild af tid at stå ved det gamle busstoppested i timevis og forsøge at tyde de nedgroede køreplaner i den mugne kasse. Flere lag oven på hinanden. Regnskabet går ikke op. Har der nogensinde været et regnskab? Nogen vil måske mene det, men alligevel, de skæve kolonner af tal virker så stødpudeagtigt betryggende. Det er som at finde en ny forlængelse af sig selv. En svensker uden måne drysser rundt på ejendommen. Det går op for mig, at han er kommet i stedet for postbudet, der er langtidssvækket efter at være stødt på en 3-4 uforudsete hændelser. Vil han mig noget? Det er ikke til at sige. Lige nu forsøger han at efterligne mit gamle fugleskræmsel ude i plovfugerne. Han hænger dirrende med armene ud til siden og signalerer til rågerne i skovbrynet. Luften smager af fedtsten, og min gamle skade er igen brudt op. Nu må nogen tage affære og løse de næsten umærkelige problemer, der opstår, når markerne ikke viser os andet end hvad godt er. Indkøb, indkøb og atter indkøb. Jeg slæber de kæmpe store sække med varer hen ad grusvejen, og ingen kommer mig til undsætning. Om natten lyser månens akvarium stærkere end nogensinde. I 2 dage har jeg været tvunget til at leve af kemikalier og indgå i særlige osmotiske forbindelser med træ og buske. En sært rullende næring, der efterlader mig uforløst og fuld af spørgsmål i den bugnende tomme skal, de kalder bevidstheden. Hvor går grænsen for fordøjelsens muligheder? Får jeg nogensinde svaret fra den svedende måge, der ligger og rumsterer i mine partikler, i mine kontrapunktiske spørgsmålstegn? Der gives ikke ved dørene, står der på skiltet på døren ind til huset. En kolossal motorlarm rammer mit indre øre. Der vinkes med vognstænger ude i rabatten, og på markvejen hamrer smadderkasserne forbi i en sky af jord, grus og gammeldags maskineskrevne blanketter. Mænd uden støvler falder i søvn uden middagsmad, har nogen skrevet med behjælpsom barneskrift på bagsiden af et af de rotorblade, jeg har brugt til at grave min forreste baghave op med i et forgæves forsøg på at fjerne alle de usynlige vinkler i området. Når man ser lige ud, ser man hele vejen rundt, har en meget ubekendt translatør engang udtalt. Periskopet nulstilles, og natten trykker sig selv helt i bund. Et blåt flag uden ende og uden håb. Og 3. Økonomien er musikalsk. Lige nu sidder nogle af vores allerdygtigste musikere med detaljerede landkort og planlægger næste års oversvømmelser. Mærkedage i jorden. Svævende interesser. De nye holdninger er ankommet. Tag selv skiftetøj med. Forståelse brænder hul i matematikken. Imens ruster det hele så for komfortabelt af helvede til. Forfaldet trænger ind i dig som lækker rådenskab. Ondskabens fysiologer spiller billard på den nedlagte tankstation. Luksus er kun et spørgsmål om tid. Den gamle kone med sine nedlagte lån. De magre børn på universitetet. Erhvervslivets grimme karklud som en tåge foran deres øjne. Mine håndflader synger af vildskab og gamle tidsfrister. I stilhed svejser vi vores liv sammen af det forhåndenværende. Munkene på Facebook. Bekend din egen uvished med selvbebrækkelser, og der åbner sig uanede muligheder for afstraffelse, sagde professoren. Tænk bare på, hvor meget du kan pine dig selv og andre. Ordet pine gik mig på. Professoren krængede skråt ind over katheteret, mens han forsøgte at knæppe sin egen psykologiske arkitektur i røven. Jeg forklarede ham lidt om termiske forholdspåvirkning af sjælen, men hans ansigt var tomt som et gammelt manuskript, en svedende kuffert fuld af mugne dokumenter. Afgrundsdybe løfter. Ingen kan tvinge dig til at have en fremtid, men livet suger dig alligevel ind i sine stadigt finere nuancer. Spørgsmålet er, bliver de mørkere, som tiden går? Det er svært at svare på, når virkeligheden har fået frataget alle sine beføjelser på nær en. Med en næsten umærkeligt summende tone i græssets højde, at minde dig om de rester, der trods alt er tilbage. Tålmodigheden er arktisk. En kolossal undvigende abstraktion hænger i de medicinske forrådskamre. Hvor mange psykologer bliver undersøgt lige nu?
Jeg mener, der er så mange stole, som bliver flyttet rundt hele tiden, og de følelsesmæssige aflejringer fra de mange mennesker og ting, som har siddet på dem, forsvinder ud i verdensrummet til ingens verdens nytte. Administrationen af mine filosofiske overvejelser er strandet i noget fedtet bureaukrati, som om de er frataget virkelighedsfornemmelse. Jeg har afsendt adskillige klagebreve, som aldrig er blevet skrevet. Min afhandling handler om den fine forskel mellem det at ville noget, og så rent faktisk at ville det. Jeg er ikke kommet så langt endnu. Skal ikke kunne sige, hvorfor. Når man knæver på sin fedtsten, trænger verden ind i en som et greb af uorden. Tyskeren tog mig nærmest bønfaldende om armen. Dankortet sad stadig fast i hans baghoved. Grim var han ikke, men måske uovervejet, som om de mest almindelige ting havde sluppet deres tag i ham. Det var som om en elastik var sprunget et eller andet sted, som om noget olieret havde overtaget det taktiske. Økonomer i sprit uden mærkesedler. Og så alle de navnløse vindforskere, der hele tiden masserer forsinkelsens inderste væsen. Ingen horisont er stor nok til økonomien. Jeg bevægede mig fremad, mens jeg omhyggeligt skubbede luften bagud, med venlige sko ind i det tomme rum. Territoriets mange myg blev holdt nede af den sublime spørgeteknik. Landskabets ondsindede forskelsbehandling. Jeg vidste godt, det handlede om strukturer, men jeg havde ingen mediebevidsthed. Vidste ikke, hvor noget begyndte og hvor det sluttede. TV-avisen som et stik i hovedbunden, som en indpudning af noget fuldstændig magisk. Som at ligge underdrejet i designerkøkkener og vente på posten. Breve fra feltlazaretter om forfærdelige, omskårne hændelser, begivenheder uden rum. Ondskabsfuld medietræning af verdens inderste diktat. Hvis lyset selv dumper til skærmtesten, opfinder vi bare noget andet i stedet. Det hele føles som en våd pose af muligheder, sukkede min nabo. Han var rustet fast til sin gamle bil og prøvede at trække sin arm fri af kofangerens bulede mening. Jeg citerede de vigtigste resultater fra min rapport om vægtforskydningen i syntetiske materialer for ham. Alligevel sank han i, som han plejede. Da togen kom, kunne man næsten ikke se ham mere. Han boblede bare med sit kogende ansigt. Fat mod, sagde lægen. Sved i håndfladerne er en kontinuerlig hændelse uden nogen former for undvigende kendsgerninger. Konferencen sluttede først langt efter midnat, og de beroligende forslag blev uddelt, nogle af dem som direkte indsprøjtninger, for at afværge den allermest rosafarvede modstand. Politiet ankom alle sammen samtidig. Alle blev blændet af deres skønhed, mens de tilsølede sang om livets inderste ventetid. Nogle gange er enkelte skridt i mørket det eneste, du ved om verdens indretning. Stål mod pandens feber er billedernes totale kollaps. Stål mod pandens mørke er billedernes eneste lys. Tak. Jeg har kun et ganske lille digt. Jeg drømte et liv i nat. Jeg lever en drøm i dag. Jeg går på jorden omvendt og svæver hen over himlen baglæns. Jeg husker lydene i puden og presser pulsen ind i øret. Ufødt, undfanget. Tak.